På Viden Djurs har vi et dejligt køkkenværksted. Her undervises GF2-elever på uddannelserne til gastronom, tjener, bager, konditor og ernæringsassistent. Jeg underviser i køkkenet på Viden Djurs. Vi er halvvejs i forløbet, og vi har været i gang med råvarekendskab. Vi har dykket lidt ned i neogastronomi, de forskellige smage, i tekstur. Vi har arbejdet med nogle klassiske retter, og vi har arbejdet med kostberegninger. Hvorfor koster en ret det, de nogle gange gør? Og så arbejder vi med de sidste nye maskiner, hvor at vi arbejder både med de elektriske maskiner, men også vores vigtigste værktøj, som er kokkeknive, udbener, tonerknive osv. Nu her fremadrettet, så nærmer vi os jo med hastige skridt eksamen, og nu går vi i gang med at nørde endnu mere ned i smage. Vi går ind og ser på, hvad de forskellige råvarer de kan, og hvad de gør godt for kroppen. Vi tænker altid ernæring med ind over det. Vi tænker anretning, og vi tænker tekstur. Sur, sødt, salt, bitter, umami, det bløde, det knasende, det varme i smagen. Vi tænker som et vigtigt issue tid. Tid, penge, effektivitet, samtidig med, at vi skaber synergieffekt på tallerkenerne og giver vores modtagere nogle gode oplevelser. Når man nu kommer til den sidste del af uddannelsen, hvor vi skal have vores afsluttende eksamen, så afslutter vi med, hvor de har arbejdet igennem 18 uger på en tivoli opgave, som den hedder i år. Der har de skulle gå ind og arbejde med økonomi, bekræftelser, opskrifter, menusammensætninger, alt hvad der hører sig til at drive en restaurant, bager eller en konditor. Den skal være afleveret og gjort klar, til vi skal op til eksamen, hvor man så kommer ud i køkkenet og skal skabe sin egen ret på tid. Og den skal afleveres op ved sensor og jeg, og der er det bestået eller ikke bestået. Så fordelen ved den her eksamensform, det er, at man har mulighed for igennem hele forløbet at skabe sig nogle gode karakterer. Og til eksamen, hvis man bare gør sig umage, så skal tingene jo nok gå, fordi så kan man sit håndværk, hvis man har fuldt uddannelse.